et trylleskab, der stod oppe på loftet i et hus, hvor der boede en ung pige. Pigen vidste godt, at det gamle skab var et trylleskab, for det havde allerede tryllet hende mange steder hen. Hej Nita. Hej Jip. Vil du ind i trylleskabet? Nej, ikke i dag. Jeg har ikke så meget lyst. Men jeg har noget andet. Jeg se det? Ja. Det er et spejl. Skal du et tryllespejl. Ja. Se her. Det er en dreng, som hedder Adam, og hans mor. Han skal åbenbart i bad nu. Ja, det skal han. Prøv at se her. Prøv at se. Han er et år. Der kom sådan lidt med alle tingene. Ej. Kan du også? Ej. Ej, det røg ud på gulvet. Ja. Hvad siger du? Skal vi vaske hår? Hvad? Skal du have shampoo i hår? Ja, skal vi lige rykke lidt frem? Ja. Så du skal vaske sit ansigt. Ja. Se her, Basse. Smækket, du hedder Adam, og så bliver du kaldt Basse, ikke? Ja. Men du hedder jo Adam. Ja. Så Adam, skal du have vasket hår. Så har du fået shampoo i håret, og nu skal vi skylle det. Skal du have mere shampoo i, synes du? Skal vi tage den med? Så fik du vasket hår. Hvor er den henne? Prøv at se. Hvad? Pæl. Ja. Kan du tage den? Ej. Og den anden vej. Ej, og på maven. På maven. Og på ryggen. Rap, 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 rap. Fut, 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 fut. Kan du høre? Ja. Ja. Ah, så drypper vi af, så drypper vi af. Skal du tørres? Hvor er Oliver henne? Har du set Oliver? Hvor er legebogen her? Skal han være med? Ja. Måske der er noget andet spændende, du lige kunne finde og kigge på. Kan du spille en lille melodi? Ja. Yeah. Så kan du få noget kring på imens. Et lille jordbær. Er du ved at spise jordbær? Næsten ikke tid med dig. Nom. Nom. Så kan vi ordne ørerne med en lille vandpind. Der skulle være lidt vand derinde. Så. Og det andet øre. Sådan. Tror du, vi kan frisere dig med en lille børste? Så bliver du en helt pæn dreng nu. Hva? Så. Jeg skal have fødderne igen.
Nå, nu har du fået creme på. Skal vi så putte en blæk på dig og noget tøj? Giv mig lige en krammer. Det tager vi. Så. Så. Oj, hvor du kan. Cykle, cykle, cykle. Op ad bakke, op ad bakke, op ad bakke, op ad bakke. Ned ad bakke, ned ad bakke, ned ad bakke. Og rundt. Og rundt. Og rundt. Oj. Så. Skal du have undertøj på? Undertøj. Kukuk. Kukuk. Hej hej. Ja, og den anden hånd. Og så kommer den. Nu kommer den. Nu kommer den. Nu kommer den. Nu kommer den. Der var den. Der var den. Hej, lille hånd. Hej, hej. Med Adams fødder. Dup. Skal du lige have strømper på? Har du set, der er en lille mand på? En lille dreng, jeg tror, det er. Ja, en lille dreng. Er de fine? Han siger hej hej. Skal de på fødderne? Hop. Så. Fik du strømper på? En lille strømpe mere. Og der er sørme også en dreng. Er han sød? Ja. Så. Skal du have bukser på? Så. Ja, ja. Bliver du nødt til at komme op og stå? Hop, Selasse. Ja. Hey. Hvorfor lille nisser? Kan du sætte den igen? Vil vi have lukket bukserne? Jordbær, er det bare fint? Smager det så godt? Adam, hvor er du henne? Borte, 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 borte. Tik, tik. Hej. Så, Adam. Er du ved at være færdig? Skal vi lige smøges op? Så. Så, Basse. Skal du have sko på, så vi kan komme ud i haven? Skal vi have de der sko på? Sko? Ja, så skal du, skal du sætte dig ned, du. Er det dine sko? Dygtig. Du er meget dygtig. Så. Så skal jeg finde din jakke og din hue. Skal vi lige have hue på her? Det er aldrig så sjovt at få hue på. Men det tager vi så meget fint. Så. Og en frakke eller jakke. Så. Ja. Så bliver den lige nu. Adam. Skal vi ud her? Kom. Kom her. Ja. Er det blomster? Skal vi høre et eventyr i dag? Nej. Nej? Jo, eventyr. Nå. Et langt eventyr? Ja. Hvad har du nu, en eventyr? Ja, det har jeg.
Jeg har et, jeg gerne vil fortælle, der handler om mælkebøtten og forglemmerejen. Åh, mælkebøtten og hvad for en forglemmerej? Ja. Hvad er det? Hvad er en forglemmerej for noget? Det er en lille blomst. Nå, det glæder jeg mig til at høre om lille blomst. Ja. To blomster. Ja. Der var engang en mælkebøtte, som voksede op ved siden af en forglemmerej. De stod ved en næsten tilgroet sti, som førte ud af byen og ned til et lille gadekær. Men selvom folk kendte stien, og selvom den lå i nærheden af et hotel med musik og dans, leben og spektakel, så var der ikke mange mennesker, som gad gå en tur helt ned til gadekæret. Mælkebøtten slog rod hurtigt som lynet, og snart stod den så fast, at den ikke var til at rokke. Bladene foldede sig ud, stænglen skød mod himlen som en flagstang, og til sidst stod blomsten der som en lille solskive. Den brystede sig mod lyset, og den troede absolut, at den var meget finere og vigtigere end nogen andre blomster. Imens voksede forglemmerejen så stille op, at mælkebøtten ikke mærkede det mindste. I lang tid stod de ved siden af hinanden, uden at sige et muk. Frøken forglemmerej var alt for genert til at åbne munden, og herr Mælkebøtte var alt for optaget af sine egne planer. Men en dag, da den kedede sig, fordi der ikke fandtes andre mælkebøtter at snakke med der, hvor den stod, fik den øje på sin nabo. Goddag, goddag, lille ven. Hvordan går det dernede? Spurgte mælkebøtten. Selvom den var lige så stolt som en løve, kunne den ikke finde på noget bedre at sige. Goddag, herr Mælkebøtte. Jo, jeg havde det nu bedre før i tiden, svarede forglemmerejen lidt bange. Før i tiden? Jeg har det allerbedst nu, sagde mælkebøtten. Skønne dage med sol og regn og vind, især svag vind. Ja, jeg glæder mig allerede til at sende mine frø afsted i faldskærme, langt væk fra denne dumme sti, hvor der aldrig kommer nogen. Men hvorfor havde du det bedre før i tiden? Der stod jeg i en have, hvor både børn og voksne kom og kiggede på mig, svarede forglemmerejen. Men nu har jeg fået så frygteligt meget at tænke på, at jeg kan slet ikke forstå alle de tanker, som jeg får. Synes du forresten, jeg er smuk? Smuk, brummede mælkebøtten. Jeg har aldrig kendt nogen forglemmerej før, så det vil jeg slet ikke udtale mig om. Men ud med sproget. Hvad er det, som plager dig? Måske kan jeg hjælpe dig. Mælkebøtten så lidt barsk ud. Men der gik endnu nogle dage, før forglemmerejen turde sige, hvad det var, hun tænkte på. En lys sommernat, da månen spejlede sig i gadekæret, tog den mod til sig, kiggede op på mælkebøtten og sagde, nu har jeg foldet alle mine blomster ud, og snart skal du slippe dine faldskærme afsted. Derfor vil jeg fortælle dig, hvad jeg har tænkt. Jeg er godt klar over, at du er af en særlig fin og fornem familie, for du har jo to navne. Men hvorfor hedder du Mælkebøtte og Løvetand, og jeg forglemmerej? Du har jo hverken en bøtte til mælk eller tænder som en løve, og mig har de vist alligevel glemt alle sammen. Nu blev mælkebøtten forbavset. Den blev helt svedt og varm i hovedet, for den plejede jo aldrig at tænke på den slags ting. Ja, den blev urolig helt ned i roden. Nej, det ved jeg ikke, svarede den. Desuden har jeg ikke tid til at tænke på den slags ting. Jeg tænker mest på den dag, hvor mit gule hoved bliver til en hvid kuppel af små frø i faldskærme. Og så tænker jeg på, hvor langt frøene kommer til at flyve, og hvor de mon lander. Hvorfor det? Har du det heller ikke så godt her? Spurgte forglemmerejen.
Jo, svarede mælkebøtten, det har jeg måske nok. Men allerhelst ønsker jeg, at mine frø kommer til at lande i en have, hvor der er mange børn. Børn elsker jo os mælkebøtter. De plukker os og holder os op under hagen på hinanden, og så spørger de hinanden, kan du lige smør? Og når det lyser gult under deres hager, så råber de, juhu, ja, du elsker smør. I det samme hørte de nogen komme gående på stien. På en gang strakte mælkebøtten hals, og forglemmejegen gjorde sig ekstra smuk og blåøjet. Det var to mænd. De snakkede om, hvor mange penge de skulle tjene. 10.000, sagde den ene. 100.000, sagde den anden. Mere, sagde den første. Der er flot her på stien, sagde den anden. Hvorfor har vi ikke gået her før? Klokken er mange, svarede den første, og vi skal til byen for at tjene penge, ikke sandt? Vi må se at komme videre. Og så gik de. Der er vist ingen, der lægger mærke til os, sukkede forglem mig egen. Mig så de i hvert fald, brummede mælkebøtten. Han virkede lidt irriteret. Men så fortsatte han med at fortælle om alle faldskærmene, han skulle sende afsted med vinden. Der kom pludselig to andre mænd gående. Men de havde været på hotellet og drukket så meget, at de knap kunne stå på benene. Alligevel strakte mælkebøtten hals og forsøgte at gøre sig ekstra vigtig. Forglemmer jeg, han stod og svingede lidt frem og tilbage i vindpustene, som om den dansede en stille vands. Åh, det var en herlig aften, sagde den ene, med sang og dans og vin. Ja, ikke? Og jeg, som dansede blomstervalsen med den smukkeste pige på hotellet. Øj, sikke en sommernat, vidunderlig, ikke? Lad os hellere komme hjem, inden vores koner bliver sure. Og så rullede de tilbage, hvor de kom fra, og forsvandt. Menneskene har givet os navn, men de lægger ikke mærke til os, sagde forglem mig egen. Lad os sove, bror mælkebøtte. Men da de skulle sige godnat, kom to kærestefolk forbi. Mælkebøtten kunne heller ikke lade være med at strække hals denne gang. Men forglemmer jeg, han kiggede bare op på månen og undrede sig over, hvorfor den var til. Drengen holdt pigen i hånden. Han ville vist sige hende noget vigtigt. De standsede omtrent der, hvor mælkebøtten og forglemmer jeg, han stod. Der skulle have været roser her, hviskede han til hende. I morgen tidlig rejser jeg i krigen. Jeg er jo nødt til at beskytte dem, som bliver angrebet, det ved du. Men jeg skal gøre alt, hvad jeg kan, for hurtigst muligt at komme hjem til dig igen. Desværre har jeg slet ikke haft tid til at tænke på en gave til dig, men et minde skal du have. Han så sig omkring, og det skal være en blomst, sagde han. Da mælkebøtten hørte det, strakte den halsen så højt, at den var lige ved at tabe hovedet. Forglemmer jeg, han lod som ingenting og stirrede op på månen. Findes der blomster på månen? Hviskede den. Shh, søster, hvæsede mælkebøtten. Hvad var det? Jeg synes, jeg hørte nogen, sagde pigen. Nej, der er ingen her, svarede soldaten. Her er kun en mælkebøtte. Han bøjede sig ned for at se ekstra godt efter, og så fik han øje på forglemmerejeren. Den her skal du have, sagde han, og plukkede blomsten. Den har fået sit navn for at minde os om skønheden i verden. Tror du det? Spurgte pigen. Den vil først og fremmest minde mig om dig. Tak skal du have, men du må ikke tro for meget godt om mig, svarede han og så bort. Nogle gange findes der også et par trolde i mig.
Men du skal også have en blomst af mig, sagde pigen, og så plukkede hun mælkebøtten. Se, den er gul som en dråbe af solen, og fuld af mælk og modig som en løve. Pas nu godt på dig selv. Mere sagde de ikke. Tiden gik med sol og regn og vind, og en ny mælkebøtte og en ny forglemmerjeg dukkede op og blomstrede omtrent ved siden af hinanden. De to legekammerater kunne igen stå og snakke sammen, men denne gang huskede de, hvorfor de havde fået deres navne, og de snakkede sammen i tide og utide. Derfor skal du ikke blive forskrækket, hvis du hører en mælkebøtte og en forglemmerjeg sige noget. Lytter du ekstra godt efter, kan du måske forstå, hvad de taler om. Og snip, snap, snude, så er det eventyr ude. Og det var en god historie, Agnete. Ja, det synes jeg også. Det var en dejlig historie. Ja, men hvorfor skulle man da blive bange og forskrækket, når man hører blomsterne snak? Det er fordi mennesker, det er ikke alle mennesker, der er vant til, at man kan høre blomster, eller der, det er ikke alle mennesker, der taler med blomster. Er det ikke alle mennesker, der kan snakke med blomsterne? Nej. Nå, det var mærkeligt. Din mor, hun kan godt snakke med blomsterne. Ja, det har jeg hørt. Når hun går og vander dem, så siger hun, nå, lille rhododendron, nu skal du have noget vand. Det er rigtigt. Ja. Men alle troldene, I er vant til at tale med blomsterne, ikke? Ja, vi snakker med træerne og med fuglene. Og ja, så har du en masse blomstervenner. Ja. Ude i troldeskoven. Jeg kan slet ikke huske, hvad de alle sammen hedder. Nej. Men jeg har en god ven, som er mælkebøtte. Han hedder Bo. Men det er kun fordi, han har valgt at bo det samme sted hele tiden, i stedet for at flyve rundt. Bor han i troldeskoven? Ja, han bor lige uden for troldeskoven. Gør han det? Ja, det når jeg skal i skole, så kan jeg altid lige sige, godmorgen, Bo. Ja. Ja, og så siger han også, godmorgen. Ja. Men den der, jeg tror aldrig, jeg har mødt den, forglem mig ej. Ikke engang ude i troldeskoven. Altså ikke? Nej. Nå. Måske kan jeg møde den en gang. Ja. Bare kig godt efter. Ja. Yeah. Min far siger, at mælkebøtter, de kan komme overalt. Selv op igennem fortovet og på vejene ude ved bilerne, kommer der mælkebøtter. Det er rigtigt. Ja. Yeah. De er så stærke. De kommer op alle vejen. Ja. Yeah. Og der er mange af dem. Yeah. Så står de ude på markerne og siger, juppi, juppi. Yeah. Det var ikke lang tid, så kommer de også igen. Yeah. Her til foråret. Ja, og når det bliver rigtig sommer, så bliver de hvide op på top, og så kan man puste på dem, og så flyver der masser af små hvide, sådan nogle frø. Ja, det er frø. Ja, som bliver til en ny mælkebøtte. Det er rigtigt. Så måske, lander de. Vi har engang måske set 10 milliarder mælkebøttefrø. Ja. Ej, der var mange i hvert fald. Så falder de ligesom faldskærme. Ja, de går rigtig stille og roligt i vinden. Ja, det ser fint ud. Ja, bare det snart fra sommer. Billedlotteri. Legetøj. Legetøj. Svamp. Svamp. Drengen er i bad. Drengen er i bad. Drengen er glad. Drengen er glad. Drengen får vasket hår. Drengen får vasket hår. Han græder. Han græder. Han bliver vasket på ryggen. Han bliver vasket på ryggen.
Han får vasket tær. Han får vasket tær. Drengen ligger på puslebordet. Drengen ligger på puslebordet. Han får creme på hænderne. Han får creme på hænderne. Han får creme i ansigtet. Han får creme i ansigtet. Han får renset ører. Han får renset ører. Drengen får ble på. Drengen får ble på. Han får bluse på. Han får bluse på. Han får strømper på. Han får strømper på. Han får selebukser på. Han får selebukser på. Drengen skal have sko på. Drengen skal have sko på. Han får hue på. Han får hue på. Han får jakke på. Han får jakke på. Han kigger på blomsterne. Han kigger på blomsterne. Synes du ikke, lille Adam var sød? Jo. Ellers skulle jeg sige, stor Adam. Han er jo blevet lidt større. Ja. Men han er ikke så stor som os. Nej. Ikke så stor. Nej. Så stor er han ikke. Men kender du godt nogen? Ja. Hvem? Det er dem over på min mors arbejde. Hvor arbejder du hun? Han arbejder med vuggestue. En vuggestue? Mm. Så er der mange børn. Ja. Men er de frække? Ja. Der er nogle gange, så kaster de med maden og sådan noget. Og de synger også meget sange. Når de sidder og spiser. Sikkert. Kender du nogle små børn? Ja, jeg kender godt nogen. Men sådan, jeg kan bare ikke lide, når de græder. Så græder de rigtig meget. Så når man trøster dem, så slapper de lidt af, og så græder de igen. Ja. Det er det. Hvor mange børn vil du have, når du bliver stor? Det ved jeg ikke. Hvor mange vil du? Det ved jeg heller ikke. Nå, skal vi lege igen i morgen? Ja, det kan vi godt. Okay. Hej.